fedt ud. Det ser rigtig fedt ud lige der. Nogle gange så giver det så et lag mere. Det har jeg gjort ved rigtig mange af billederne. Hvor jeg lige helt forfra gør det vådt og giver det et lag mere, men det tror jeg ikke, jeg kommer til her.